Lige nu, for eksempel, er der en ting, som der ikke helt sikkert ikke skal være i skovbunden. Og hvad kunne det være? Det er nemlig mig. Rigtig gættet. Ved I hvad? Jeg tænker, at nu skal vi simpelthen op og stå alle sammen. Jeg filmer lige hernede. Skal vi bare tage her. Et udmærket hund. Ja, det er den her, I skal se efter. Det er den her. Det er binden. Altså, jeg er lidt kæphøj, om man vil. En ordentlig kæp, om man vil. Jeg har fundet her. Og hvad sagde I så? En spændende sag. Der er huller, der er mos. Der er alt lige ved hjertet begæret, ikke? Altså, den er krum, den er nogen, der er til. Den er lidt lang, den er også nogen, der er til. Ej, det kan også blive lidt forlommer, ikke? Nu skal vi videre op af det stejle klitlandskab for at blive i det univers. Jeg tænker lidt, om vi skulle prøve at spørge vores unge praktikant, vi har med. Vi har nemlig en praktikant med i dag, for hun skal lære, hvordan det er at viske med træer. Hvordan det er at samle på grene. Og forstå grenenes liv. Hvad er det, de vil os? Hvad er det egentlig, de vil, når de ligger der og er helt gennemknust og knækket? Hvad tænker du egentlig, når du ser sådan en ordentlig kæp, eller en gren, eller en kvist? Der kom lige en... hvad tænker du? Altså, jeg tænker på... Ja, det er nemlig et spændende spørgsmål. Og det vil jeg prøve at se, om vi kan få opklaret, fordi vi har jo vores trævisker med. Og man kan sige, jeg tænkte jo også på, har du nogensinde, der kommer jo så lige stille spørgsmål, har du nogensinde knækket en gren? Ja. Han har fundet 2 grene, og de er jo nok faldet ned af lidt forskellige årsager. Den her, det kommer jeg til at knække af. Her har vi en anden gren. Den faldt ned i en storm. Nej, det er fordi, at der er noget helt særligt herude i den vilde natur, som jeg naturligvis gerne vil vise jer. Det er den her. Og der tænker I nok, hvor stammer den fra? Det var gratis. Stammer den? Nej, naturligvis ikke. Hvad er det for et træ? Hvad er det for nogle rødder, den kommer fra? Hvad tænker vores trævisker? Har vi visket lidt? Ja, jeg har visket lidt med den. Hvad siger den? Det ved jeg da ikke. Jeg kan ikke komme ned. Nej. Jeg visker lige lidt. Du skal bare tælle til 3. Forstod I den? Jeg forstod den godt. Nå. Hvor vi er i dag. Vi er naturligvis. Jeg tænker naturligvis. Hvor er I henne? Hvor befinder vi os? Hvor i landskabet er vi? Hvor i Danmark kunne vi tænke sig at være? Og naturligvis er vi... vi er ved Halsø. Ja. Vi kan snakkes ved en helt anden speciel dag, hvor jeg har fundet nogle andre pinde, og hvor vi har visket med nogle andre træer, ikke? Ja, det er godt. Det er helt fint.